Så hvis man virkelig vil have, at der skal ske noget nyt, så skal man også være villig til at give slip på det gamle, der holder en tilbage. Så man kan ikke både være gangster og være en ærlig mand samtidig. I took this basic course myself around about 9 years back. At that time my life was a little bit different. There was a lot of turbulence and there was many problems. Suddenly I began to see what I was doing in my life was completely different from what I really wanted to do. Then I began to work with people who have been into trouble, crime and drugs and all this. I used these techniques and this knowledge to these people also, and I could see how good it was for them, how much they evolved. And now I see all these experiences that I one time thought was a very bad experience that I could never use for anything. Now I could use all the bad things to learn the other people. It has tremendous influence on their life and on their mind. The first Breathe Smart course in Denmark was taught in the year 2000. The efficacy of the course is now being recognised by the Danish Department of Justice and the local authorities. This has led to several courses being held each month in both the Danish prison of Horsod, where Prison Smart courses are held, and in the Institution for Smart in Holte, where Breathe Smart courses are held. The participants of the Breathe Smart course are mostly young people who have problems with drugs, aggressive behaviour and crime. Within 1 week of the course, participants are taught to deal with their emotions, to accept themselves and others as they are, and to move on from past issues and a life bent on self-destruction. Det kan godt være, at man bliver træt i kroppen, men man føler mere i hovedet, ikke? Altså, man ser bedre, og du ved, den måde at trække vejret på, og alt, du ved, det er bare sådan, det virker renere, ikke? Altså for mig, for mit vedkommende, synes jeg, at man skal, når man mediterer, så skal man også holde det, ikke? Så er det rimelig godt, ikke? Så hvis du kører det der kursus, så kan du godt mærke forskel på meditation. Og og så hvis du bare snakker om det, så er det jo bare, så siger man bare meditation, jo. Men når du mediterer, så er det noget helt specielt, jo. Så kan man virkelig godt mærke det og sådan noget. Og det har været en rigtig positiv oplevelse. Jeg føler, jeg har fået meget af den her uge, og ja, jeg føler, jeg har lært lidt mere om mig selv, og det er jo egentlig nogle ting, jeg godt har vidst, men nogle gange er det bare rart, når andre sætter ord på det. Og man lige bruger tiden på at tænke over det. Så jeg synes, det har været rigtig positivt. Jeg er blevet betydeligt bedre humør, synes jeg. Participants are advised to do the course by employees in the public social sector, such as social workers, addiction counsellors, probation services and prison staff. They are also encouraged to attend the Breathe Smart course, as it provides them with practical methods to cope with the unusual demands of their work. Bag om de forsvarsmekanismer, vi umiddelbart har, den her indre dommer, som hele tiden fortæller os, at vi er tåbelige, og at vi ikke er gode nok, og nu har vi klokket i det igen. At her kommer vi virkelig til stede og mærker os selv. Og der er der mange, der i virkeligheden har rigtig, rigtig svært ved. Men sådan som jeg oplever det her, er det meget nænsom måde. Jeg kom mere tilbage til mig selv. Jeg fik en indre ro. Jeg fik mere fokus. Og jeg vil sige, jeg fik den her fornemmelse af, det her med, hvad vil det sige at være til stede i nuet? Og det var en speciel oplevelse, fordi jeg var lidt nervøs til at starte med. Fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad det drejede sig om. Så jeg gik ind til kurset og var sådan temmelig meget nervøs, og paraderne op, tror jeg også, ikke? Fordi jeg var sådan bange for det der med, at man skal udlevere sig selv over for mange mennesker og sådan noget. Det var svært. Det var en barriere, jeg lige skulle over, må jeg sige. Jamen, så jo længere vi kom hen i kurset, jo bedre blev det. Jeg vil sige, jeg blev mere
fik en idé om, hvad kurset handlede om, og også fandt ud af, at jeg faktisk kunne bruge de her ting til noget. Men der skete også noget med mig selv, det der med. Jamen altså, jeg personligt, der vil jeg sige, at det har givet mig nogle redskaber til at håndtere de følelser, man har med at gøre, og acceptere dem. Jeg er uddannet pædagog og arbejder som kontaktperson i Allerød Kommune, og arbejder med unge med mange forskellige problemer, men primært unge, som har hashmisbrug og voldsdomme bag sig. En af mine unge blev kontaktet gennem kriminalforsorgen, hvor han var tilknyttet efter en voldsdom, og hvor jeg så blev tilbudt selv at komme med på kursus sammen med den unge. Jeg vil sige, at jeg var rigtig meget skeptisk fra starten, og troede slet ikke, at jeg kunne bruge det til noget, men var jo simpelthen så imponeret faktisk fra starten, før jeg kom og kunne godt se, at det var ikke bare noget, han kunne bruge, men bestemt også noget, jeg kunne. Jeg synes, jeg kan bruge det i meget i kraft af de unge. Jeg forsøger meget at motivere dem til at komme afsted selv på kurset, og kan også godt mærke, at jeg selv har fået et helt andet overblik og et helt andet overskud til de unge. Et sted også at komme af med alle de ting, som der bliver lagt over på mig fra de unge. Synes jeg bestemt, jeg kunne mærke i det år, jeg selv har brugt det. Og jeg har været en bølle. Altså jeg har slået folk ned, og jeg har rullet mennesker faktisk. Og jeg lavet ballade og slåsset. Jamen, jeg snakkede med min sagsbehandler, og hun tilbød mig så at komme herop og gå til det her kursus. Og så kom jeg herop, og vi kiggede på det, og vi synes, det var rigtig godt, og så har jeg bare gået her 4 måneder nu. Men tværtimod lige så meget accept, det er faktisk første skridt til handling i virkeligheden. For eksempel, hvis jeg nu har jeg har virkelig et problem med stof eller med et eller andet, ikke? Og jeg ikke vil acceptere, at jeg har det problem, har jeg så nogensinde nogen mulighed for at ændre det problem? Hvis ikke jeg vil acceptere, at det er der. Ikke en skid. Der er ikke nogen folk, der har ændret sig nogensinde, før de er kommet til en accept af, at der er et problem. Hvad jeg synes, der er meget vigtigt omkring Breathe Smart-kurset, det er, at man får en egen oplevelse, og man får kroppen med i arbejdet. Fordi meget rådgivning og terapi, det handler om, at man bruger denne her del. Ikke? Men ligesom at komme ned i kroppen og mærke, hvad man egentlig indeholder, og den kraft, der er, det er vigtigt. Der er sket nogle ting på det kursus, som jeg aldrig har oplevet i samtaleterapi. Jeg tror næsten, som jeg kan huske, er det næsten 100%, der giver virkelig positiv feedback. Og det har jeg aldrig prøvet før. Inmates who have attended the Breathe Smart course while serving their sentences are given permission to do the weekly follow-up program in the Breathe Smart institution outside the prison. The success of the course is confirmed by both inmates and prison personnel. Ja, for nogle år siden indledte vi samarbejdet med Breathe Smart. Og det startede med, at vi havde nogle indsatte på udgang til kursusvirksomheden uden for fængslet. Og erfaringerne derfra var gode, og derfor var vi positive over for henvendelsen om at prøve at lave et kursus i fængslet. Og det blev gennemført, og med positive tilbagemeldinger fra deltagerne. Jeg er blevet mere stille og rolig af. Jeg er ikke så opfaren og hidsig. Jeg er blevet meget mere stille og rolig. Tager tingene ikke så tungt. Det gør jeg ikke. Det er fedt, synes jeg. Startede op på grund af også for at få kontrol over sådan, få noget strukturering i min dagligdag og få sådan et eller andet at gå op i. Få noget, som jeg kan være stolt af, i stedet for et eller andet, som jeg iblandt mine kammerater ellers før i tiden kunne være stolt af. For eksempel at gå og lave ballade eller et eller andet, som var sådan noget, der hævede mig op før i tiden, ikke? Og nu har jeg sådan et eller andet, som jeg kan gå op i, som jeg synes er spændende og giver mig selvtillid og energi. Og har fået utrolig meget af det, siden jeg har gået der, ikke? Ja, hvis jeg ikke har lavet min øvelser hver dag, så har jeg meget nemt at blive hisig. Det får mig til at slappe af og have det godt. Men før det har jeg meget hashing, hvad kan man kalde det, været hashmisbrug, ikke? Og jeg hash mange år siden, jeg var 12 år, begyndte vi at ryge. Meget af mine venner, og så
bliver det bare, du ved, mere. Og hver dag at sidde i rygeklubber og sælge hash og skaffe penge til at køre ikke. Og så begyndte vi bare at tage stoffer, kokain og amfetamin og taget meget af. Og har haft nogle amfetaminpsykoser, nogle hashpsykoser og svampepsykoser, så jeg kan nok ikke rigtig tåle noget af det overhovedet. Men ellers, jeg ser nogle nye folk, ikke? Jeg ser alle dem, jeg ser heroppe, ikke? Det er sådan det, jeg tænker på. Det er det, der er højdepunktet på ugen, ikke? Ja. Når vi kommer herop og måske ind til kriger ind i byen og sådan noget. Det er der, det sker, ikke? The weekly follow-up program after the course can be as important and relevant as the course itself. It's an opportunity to make new friends, and it's a constant reminder of the goals the participants have set for themselves during the course. Ja, jeg har lavet en masse lort i mit liv. Startede som, tror jeg, 12-13 år med at gå og lave alt muligt lort, altså kriminalitet. Og stort set, det var det, man lavede, når man var der. Så stille og roligt begyndte man at drikke sprut, og så begyndte man at tage stoffer, alle mulige former for stoffer. Kom jeg så op i, når jeg var 15 år, begyndte jeg at tage stoffer, og så derefter så blev det jo bare slemmere og slemmere. Man var på hverdags, altså man tog i hverdagen af stoffer, og for at få penge til stofferne skulle man gå ud og lave kriminalitet, og det har jo bare ødelagt jo hele det liv, altså. Jamen, jeg har været kriminel i snart 10 år. Lavet mange indbrud og været en lille masse med stoffer og alt den slags. Været en blanding af rockermiljø i mange år også. Og så har jeg været heldig, at der er nogle kammerater, der har hævet fat i mig i god tid og trukket mig ud og taget med op til de kurser her. Det har været rigtig fedt. Vi får renset ud og komme væk fra alt det gamle miljø og hvad der har været. Det har sgu været rart. Vi har alle sammen en masse kvaliteter inde i os selv. Vi har alle sammen en masse potentiale, som vi måske ikke har brugt til de rigtige ting. Og det er det, som det her drejer sig om. Det er at fjerne nogle af de ting, som man kan se. Ligesom foran solen, ikke? Selvom der er sorte skyer foran, så er solen der altid alligevel, ikke? The basis of the Breathe Smart course consists of a breathing technique called Sudarshan Kriya, developed by the Art of Living founder, His Holiness Sri Sri Ravi Shankar. Along with these breathing techniques, there is an emphasis on ancient knowledge. All these factors combined come together to bring out inner peace, compassion and understanding, which are the core of every human being. You know, life is like a tree. The root should be old, the shoot should be new. So only if you are in a modern life and forget about, your inner self, your ancient spiritual practices, then you feel all this fear, anxiety, you feel uprooted. That's why I see this is such a good combination of educating people in meditation, yoga, and all this breathing science, Sudarshan Kriya, along with the science, scientific temperament, and modernism. Life becomes so much more beautiful and happier. Jeg overvejede meget at begynde at tage stoffer og ligesom prøve det, alle de andre gjorde, som mine kammerater. Og så snakker jeg meget med en af mine venner om det, som også har taget kurset. Og han synes så, at jeg skulle prøve også at tage kurset. Jeg er glad for, at jeg har gjort det. At man kan være en del af et andet fællesskab. Fordi grunden til, at jeg gerne ville prøve at tage stoffer, det var for at komme ind i et fællesskab. Det har gjort, at jeg er blevet meget gladere. Altså at kunne give mig selv lov til at være glad. Fordi jeg tit meget var ked af det. Det er så blevet lidt lettere nu at takle at være glad. Give sig selv lov til det. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad man skal sige. Jeg har ikke noget negativt at sige om det på nogen måde, og det troede jeg, jeg har forsøgt så meget at prøve at finde noget negativt på det. Det har jeg virkelig, for at kunne sige, at det der, det duer ikke. Første gang i mit liv har jeg ikke kunne finde et eller andet lort på sådan noget. Og jeg må sige, at det giver mig en tilfredsstillelse, og det giver mig mere ro på tilværelsen. Og det giver mig nogle værktøjer i nogle situationer. Så jo, det har hjulpet mig en hel del, helt klart. Jeg er glad for det, og meget gerne fortsætte derude også.
Det har jeg, fordi som sagt, at jeg har prøvet mange ting i mit liv, der har jeg sgu. Også med systemet, at man skal prøve dit og dat, fordi det nok skal hjælpe og rende mig, og det har ikke hjulpet en skid, og der er ikke en skid, der har hjulpet noget. Men jeg synes, for første gang i mit liv, synes jeg ligesom, at man kan mærke, at det herude, det... Jeg ved ikke hvorfor, men det er noget fuldstændig andet. Det er det fuldstændig, og det hjælper, det gør det. 100%. Altså, jeg havde meget stress og meget uro i kroppen, inden jeg startede. Og jeg kan godt mærke nu, at det sådan... Altså, det er ikke gået helt væk, men jeg kan godt mærke, at jeg kan styre det lidt nu. Altså, og sådan berolige mig selv lidt mere, end jeg kunne før. Men det smil, der er det mest værdifulde. Det mest værdifulde smil, man kan opnå hele livet, det er det smil, som er uden guld. In the past 10 years since the Breathe Smart course was formed, more than 10,000 participants all over the world have reclaimed their inner peace and begun walking the path to a happy and fulfilled life. This course is one step towards a better world, towards a violence-free society where everyone accepts each other and no one is forgotten. The first Breathe Smart course in Denmark was taught in the year 2000. The efficacy of the course is now being recognised by the Danish Department of Justice and the local authorities. This has led to several courses being held each month in both the Danish prison of Horsod, where Prison Smart courses are held, and in the Institution for Smart in Holte, where Breathe Smart courses are held. The participants of the Breathe Smart course are mostly young people who have problems with drugs, aggressive behaviour and crime. Within 1 week of the course, participants are taught to deal with their emotions, to accept themselves and others as they are, and to move on from past issues and a life bent on self-destruction. Jeg har været en bølle, altså jeg har slået folk ned, og jeg har rullet mennesker faktisk. Og jeg, lavet ballade og slåsset. Jamen, jeg snakkede med min sagsbehandler, og hun tilbød mig så at komme herop og gå til det her kursus. Og så kom jeg herop, og vi kiggede på det, og vi synes, det var rigtig godt, og så har jeg bare gået her 4 måneder nu. Participants are advised to do the course by employees in the public social sector, such as social workers, addiction counsellors, probation services and prison staff. They are also encouraged to attend the Breathe Smart course, as it provides them with practical methods to cope with the unusual demands of their work. Jeg er uddannet pædagog og arbejder som kontaktperson i Allerød Kommune. Jeg arbejder med unge med mange forskellige problemer, men primært unge, som har hashmisbrug og voldsdomme bag sig. En af mine unge blev kontaktet gennem Kriminalforsorgen, hvor han var tilknyttet efter en voldsdom, og hvor jeg så blev tilbudt selv at komme med på kursus sammen med den unge. Jeg vil sige, at jeg var rigtig meget skeptisk fra starten, og troede slet ikke, at jeg kunne bruge det til noget, men var jo simpelthen så imponeret faktisk fra starten, før jeg kom og kunne godt se, at det var ikke bare noget, han kunne bruge, men bestemt også noget, jeg kunne. Nogle ting på det kursus, som jeg aldrig har oplevet i samtaleterapi. Jeg tror næsten, som jeg kan huske, er det næsten 100%, der giver virkelig positiv feedback. Og det har jeg aldrig prøvet før. Ja, for nogle år siden indledte vi samarbejdet med Breathe Smart. Og det startede med, at vi havde nogle indsatte på udgang til kursusvirksomheden uden for fængslet. Og erfaringerne derfra var gode, og derfor var vi positive over for henvendelsen om at prøve at lave et kursus i fængslet. Også for at få kontrol over, sådan, få noget strukturering i min dagligdag og få sådan et eller andet at gå op i. Få noget, som jeg kan være stolt af, i stedet for et eller andet, som
som jeg iblandt mine kammerater ellers før i tiden kunne være stolt af. For eksempel at gå og lave ballade eller et eller andet, som var sådan noget, der hævede mig op før i tiden, ikke? Og nu har jeg sådan et eller andet, som jeg kan gå op i, som jeg synes er spændende og giver mig selvtillid og energi. Jamen, jeg har været kriminel i snart 10 år. Lavet mange indbrud og været inde i en masse med stoffer og alt den slags. Været en blanding af rockermiljø i mange år også. Og så har jeg været heldig, at der er en kammerat, der har hævet fat i mig god tid og trukket mig ud og taget med op til de kurser. Jeg har prøvet mange ting i mit liv, der har jeg sgu. Også med systemet, at man skal prøve dit og dat, fordi det nok skal hjælpe og rette mig, og det har ikke hjulpet en skid, og der er ikke en skid, der har hjulpet noget. Men jeg synes, for første gang i mit liv, synes jeg ligesom, at man kan mærke, at det herude, det... Jeg ved ikke hvorfor, men det er noget fuldstændig andet. Det er det fuldstændig, og det hjælper, det gør det. 100%. In the past 10 years since the Breathe Smart course was formed, more than 10,000 participants all over the world have reclaimed their inner peace and begun walking the path to a happy and fulfilled life. This course is one step towards a better world.